Sådan, og så er vi ude af den bil. Det her, det er Iron Man. Og forestil dig, at Iron Man ser like-knappen. Så gør han altså lige sådan. Ciao, ses like-knap. Det er god nok, venner. I dag skal vi spille GTA, hvor vi skal spille som Iron Man. Og hvis Iron kan noget, hvis Iron Man han rent faktisk kan noget sejt, så er det altså at flyve på sig her. Så flyver vi. Yeah! Okay, der rammer vi så lige en bygning. Det er næsten lige så sejt som der i. Skriver en kommentar nede i kommentarfeltet og fortæller, hvem jeres yndlings superhelt rent faktisk er. I dag er min yndlings superhelt i hvert fald Iron Man, fordi det er Iron Man, jeg skal være. Men vi kan jo ikke bare rende rundt og være Iron Man. Vi er jo nødt til at sætte os et mål herinde i Iron Man. Ja, det er GTA. Der har jeg jo altså været tænkebox, så det vi skal, det er, at vi skal imponere nogle damer med, at vi er Iron Man. Så det første, vi skal gøre, det er, at vi skal imponere en dame og håbe på, at hun bliver helt vild med os. Her. Der er damer, venner, der er damer. Lad os lige prøve at se her. Hvad så? Jeg er Iron Man. Du har tænkt til at se... Vent lige, jeg skal lige finde en trick. Okay, hvad for et trick skal vi se? Hand pulses right... chest repulse... Sådan, den her, ikke? Kunne du tænke dig at se... Hey. Okay, hun ignorerer mig bare. Prøv at se, hun ignorerer mig. Hun står i sms'er. Vent. Sådan. Okay, jeg stiller mig lige her. Prøv at se det her trick. Prøv at se... dreje rundt. Så... Ja. Prøv at se det her trick. Prøv at se. Sådan. Okay. Ses. Nu skal du bare se her. Prøv lige at se her. Hvad så? Prøv lige at se, I to. Prøv lige at se her. Jeg har købt den her, jeg er på ryggen, ikke også? Den er købt på Wish. Ikke også? Vil du se den? Prøv lige at se her. Sådan. Hvad sker der, mand? Lige meget hvad gør, så skyder den bare damerne. Der må der være en eller anden ting end sådan en dameskyder, altså. Okay, hvad har vi? Vi har machine gun. Kan damer godt lide maskingevær? Eller kan de godt... dart! Jeg kan vise dem, jeg kan spille dart. Det er en god idé. Hvad skete det der? Jeg blev fedtet af en mursten. Okay. Ja, perfekt, mand. Perfekt. Nu skal du bare se her. Goddag. Kunne du tænke dig at se, at jeg er mester i dartspil? Prøv at se her. Ja. Det... Jeg kan også... Prøv at se dart. Hvad gjorde jeg lige der? Skød jeg hende i hovedet med en dart? Det var da ikke en dartpil, det der. Okay, men jeg har altså noget mere, jeg kan imponere dem med. Prøv at se her. Det er mit sidste forsøg i at imponere damerne. Ellers så bliver vi nødt til at sætte os en anden opgave. Okay, lad os prøve at se. Lad os score ham her dame, ikke også? Prøv at se. Altså, de elsker bare en mand i uniform. Og jeg har eddermame en uniform på. Prøv at se her. Prøv at se. Okay, det kan godt være, at det er din kæreste, ikke? Men prøv at se, hvad jeg kan. Prøv at se. Okay. Det var ikke det, jeg skulle vise. Jeg tror, vi skal prøve en anden challenge. Okay, en ting, vi skal prøve, det er, I ved, lad os lege, der ligger en skole herover. Så skal vi være sådan en, der styrer trafikken, ikke også? Skole, trafikstyring. For eksempel den bil der. Jeg har sådan nogle her. Kan jeg ikke bruge dem her? Prøv at se, jeg har de her, ikke? Det er næsten sådan nogle, man vifter med. Prøv at se, du må gerne køre. Hvordan? Du må gerne køre herover. Okay, så er det din tur til at køre. Jeg er lidt i tvivl om, hvad den her den gør. Men den gør et eller andet med bilerne. De kører ikke rigtigt. Det er som om, de bliver krøllet. Okay, det er din tur til at blive krøllet. Det var altså ikke helt god, den der. Hvad med den der bil? Den ser så dyr. Kan vi køre den? Jeg må lige prøve den en gang. Kan man... jeg er faktisk Iron Man, og jeg er lige nu ham der står for trafikken, ikke? Og så er sådan. Eddermame smart, det her, dog. Sådan. Hvad sker der med? Den her bil er totalt langsom som Iron Man. Jeg flyver meget hurtigere end den her bil. Okay, lad os lige prøve noget. Kan jeg ryge ud af vinduet? Sådan, og så er vi ude af den bil. Okay, man. Okay, nu skal vi lave de vilde stunts. Og det er derfor, at jeg står foran de her sådan, malerier. Prøv at se. Det er altså champs i GTA, der virkelig kan lave stunts. Vi har... Jeg ved ikke, hvem det er. Det der kunne godt lige spørge Kasper lidt, ikke? Jeg ved ikke, om det der... Det, er det værtsinger med briller? Nej, det er en dame. Så er jeg ikke værtsinger, tror jeg, vel? Medmindre han selvfølgelig har klædt så ud som dame. Okay, det kan godt være, Dengo, det der, det er værtsinger. Det spørger Kasper, ikke? De har altid spillet GTA, ikke også? Stuntmænden herinde. Og nu skal vi være stuntmænd. Det vi skal, ikke? Det er, at vi skal flyve alt, hvad vi overhovedet kan. Og så skal vi hamre hovedet direkte ind i en mur. Jeg tænker, vi kan måske ramme, hvis vi kan ramme, spørg Kasper, ikke også? Lad os prøve at se her. Så det, jeg gør, jeg tager lige tilløb. Tilflyvning. Sådan, ikke? Prøv at se her. Så skal jeg ramme, spørg Kasper, sådan lige her. Der lige i øjet. Og det kan man godt! Hører vi det der?
Okay, der røg... Jeg er lidt i tvivl, om det var maling, eller om det var en dåse flåede tomater, jeg lige havde lommen på vej hjem fra Netto. Det virker okay, gør vi ikke? Ja, det kan vi gøre meget bedre, det der. Nu tager vi endnu mere tilløb. Det skal være sådan at spørge Kasper muren, den blev blæst direkte til Narnia eller sådan noget, ikke? Okay, spørg Kasper. Du er derovre, ikke? Nu skal du bare se her. Nu skal du bare se her, spørg Kasper. Nu skal du bare se her! Sådan, vi rammer din tuba, eller hvad det er, yes? Okay, mere flået tomat. Lad os se, prøv at se her. Prøv at se, der røg flået tomat heroppe. Prøv at se. Og lad os se. Hvor var det? Der her. Okay, der. Lige der. Ja, sådan, det er flot, mand. En ting, man kan gøre, det er jo en af de første superhelte, vi har, som virkelig bare kan hamre igennem og flyve helt vildt, ikke også? For eksempel, kan vi hamre hovedet direkte ind i en flyvemaskine? Det bliver vi også nødt til at teste. Det er vores næste challenge her, ikke? Hovedet på flyvemaskinen, det hedder det. Det er ligesom at alle ud af dåsen, men når man er en superhelt, så er det... alle smadrer flyvemaskinen-agtigt, tror jeg. Og så skal resten... redde dem, ikke? Lad os se. Okay, hvordan går det? Okay. Det var ikke helt sådan, jeg havde tænkt mig, det skulle gå. Og se, nu lander jeg lige på flyvemaskinen. Hvordan? Det er smart, det her. Oh my god. Prøv at se, det er ligesom, jeg surfer bare på en flyvemaskine. Okay, lad os prøve at se her. Hvad har jeg? Milli basic mode. Okay, hvad med den her? Lad os prøve at se. Den her, det var den, vi brugte. Den fik rent faktisk bilen til at sænke farten. Det lyder som om, vi har fået den her til at sænke farten. Nej. Okay, den ruller rundt. Flyet ruller rundt. Okay. Det var ikke helt sådan, vi skulle have gjort. Okay, alle passagerer til Mallorca. Vi tager lige en tur i swimmingpoolen. Oh my god. What? Så er det der? Ja, selvfølgelig så er det. Det var i videoen, ikke også? El, du er klog før. Asper, dem her, det er sådan nogle, de hedder blast beams. Skal vi se? Nu holder jeg lige dem her inden, ikke også? Prøv at se. Okay. Ved I hvad? Jeg får lige en idé. Jeg tror, jeg skal være poolrenser nu. Så derfor sørger min næste chance er selvfølgelig, at jeg skal forsøge at rense en pool, eller få alt vandet til at forsvinde. Whatever, der kommer først. Så nu finder vi en pool. Og så renser vi den, og så spørger vi ejeren bagefter, om det var okay. Pool. Hvordan? Ejeren er her allerede, okay. Nu skal vi se her. Jeg har lige tænkt mig, jeg tager den her. Hvad var det for en, jeg havde? Det var, okay, det var ikke den her. Den var allerede på igen. Back Energy Repulsor. Den tænker jeg godt, det er. Prøv at se. Så bruger vi den her til at rense din pool med. Okay. Jeg tror, han blev bange. Bare vent, jeg kan gøre noget andet. Der må der være, det må der gøre et eller andet. Der må der være noget andet. Kom så, ja, sådan her. Prøv at se, den her, ikke? Den kan altså rense poolen. Og det virkede ikke. Jamen den her. Jeg skal lige have noget, der virker. Prøv at se, pool. Kom så. Rens sig selv. Okay, det er som om, det ikke rigtig virker, det her, ikke? Hvordan gjorde jeg det der før? Der kunne jeg holde den inde. Okay, det virker ikke så godt mere. Back repulsor. Jeg synes ikke rigtig, poolen renser sig selv. Kan jeg lige komme op en gang? Altså, det bord skal der ikke bruge der. Det skal det åbenbart. Jeg tager lige en missil på den der. Håber, det er okay. Sådan. Så er det havebord fjernet. Det må jeg sige, det var faktisk en bravende succes. Operation fjern kundens havebord for indgang. Det var en bravende succes. Lad os lige prøve, kan vi fjerne den her havebænken? Den er med parasollen. Sådan, vil være, har de parkeret bilen ordentligt? Ved du hvad, så kan jeg lige gå om og se, hvor meget den også er parkeret. Okay, der rammer jeg kundens træ. Tænker, det skal de betale ekstra for, ikke? Fordi jeg lige beskåret toppen af træet, ikke? Kundens bil, er den fjernet? Kundens bil? Okay, der er, kundens bil er her ikke. Okay, det er smart. Det er meget smart. Der er kundens bil. Okay, så er den væk med den. Så kommer den ikke i nærheden af indkørselen. Det vil jeg sige, det var en virkelig god første dag, som poolrenser det her. Prøv at forestille jer, at du er Iron Man, ikke? Og du skal lære at flyve din dragt, ikke også? Nu skal vi lige... Vi har lige en bane her, vi skal prøve at flyve, ikke? Lad os prøve at se her. Så det vi skal, det er, at vi skal selvfølgelig flyve igennem TV'et. Og så skal vi flyve igennem nogle af de der sådan, huller, der er på broen, ikke? Og det er jo vores næste opgave som Iron Man. Første dag, vi ligesom lærer. Men inden da, så skal vi lige varme op. Jeg tænker, den her, det er chest-ting, ikke? Den kan vi godt varme op. Lad os prøve at se. Nu varmer vi lige motorerne op. Det er så godt lavet, det der. Og så skal vi afsted. Lad os prøve at se. Yes. Okay, det var det prøver vi lige igen, det der. Prøv at se her. Prøv at se. Så
Sådan, jeg smadrer politibilen med mit hoved. Okay, men nu skal vi igennem TV'et. Åh, det kan man ikke. Der er glas på. Så var det derfor. Okay, ved du. Okay, så skal vi flyve igennem dem her stedet for, ikke? Der kan ikke være glas her, vel? Sådan. Hvad sker der, mand? Hvad sker der? Lad mig lige prøve det næste så, ikke? Nu flyver jeg direkte igennem. Lad os prøve at se her. Direkte igennem. Yes, mand! 1 ud af 3. Det kalder jeg en bragende succes. Ja. Men det er også kun fordi, jeg har fået hjernerystelse af det her, åbenbart. Vi kan også lige flyve igennem her, fordi det er sindssygt god til, ikke? Prøv at se her. Første forsøg. Åh, ja. Jeg kan gøre det igen, så god er jeg. Prøv at se. Åh, det var ikke her. Her var det, ikke? Prøv at se. Første forsøg, ikke? Åh, ja. Og lige hernede også. Sådan. Første forsøg. Ja, første forsøg. Stadig første forsøg. Okay. Igennem her. Okay. Det var fordi, jeg skulle i poolen. Ja, med vandet. Sådan. Okay, vores næste udfordring, vores challenge herinde, det bliver, at vi skal til frisøren. Jeg ved ikke rigtigt, hvad de vil gøre herinde. Jeg har jo kæmpe rustning på. Jeg er mand i uniform, ikke? Så derfor så tænker jeg, vi kan godt lige gå ind og prøve at blive klippet herinde. Skal vi prøve det? Slap dig af, mand. Jeg skal da bare til frisøren, du. Min hjelm, den skal... Kan jeg komme ind? Hvorfor kan jeg ikke gå ind? Er den lukket? Vent. Er der lukket? Okay, spørgsmålet er, om det er fordi, at... Var det en, der skød mig? Hvem fint skød mig? Så ikke det der, jeg landte bare lige? Men det, jeg ville, det var, at jeg ville tage til en ny frisør. Det bliver jeg jo nødt til. Der var jo lukket derovre, mand. Kan man ikke engang få stusset sin rustning mere? Lige pusset den, eller satte noget overskæg på, eller sådan noget? Det er jo nødt til at finde ud af, mand. Den der er åben her, ikke? Lad os se. Nej. Hvorfor er der ikke åben? Der er slet ikke nogen hjemme. Men kan vi så heller ikke købe tøj, eller hvad? Jeg kan heller ikke komme ind her. Er det, fordi jeg er Iron Man? Og vent lige, er det ligesom i Ringenes Herre, man skal sige noget for at komme ind? Der sagde de melderen, ikke? Lad os prøve at sige melon her. Melon. Ja, virkede det? Lad os lige prøve igen. Melon. Oh ja, døren gik lige i stykker. Gjorde den, ikke? Ja. Okay, det virker overhovedet ikke, det der, mand. Okay, den næste udfordring, det er, at vi skal spille bowling. Men det er en speciel form for bowling. Fordi som du har regnet ud, så er jo Iron Man, og Iron Man kan ikke komme ind i en bowlinghal. Jeg ved slet ikke, om der er en bowlinghal. Så det er derfor, jeg kan se, hvis vi kan lave en strike, hvis vi kan ramme lastbilen hernede. Lad os prøve at se. Sådan. Oh! Det der, det tæller eddermame som en strike. Det må jeg bare lov at sige. Det er den klokkeklart strike. Det er jeg sikker på. Lad os lige prøve at finde en stor bil mere og se, om vi kan gøre det igen. Jeg er Iron Man. Jeg flyver rundt. Folk, de kan godt lide mine guns og alle mulige andre ting. La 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 la. Lufthavnen. Ja, selvfølgelig, mand. Okay. Lad os lige sætte reglerne, ikke? Det er super fedt. Der er lad os prøve at ramme den der. Den er jo selvfølgelig i gang med at putte benzin på Adios Airlines, ikke også? Adios Airlines, ikke? Så det vi gør, det er, at vi selvfølgelig lige tager lidt tilløb. Eller tilflyvning her. Sådan. Og så skal vi altså spille bowling. Lad os prøve at se her. Bowling! Det tæller ikke rigtig som en strike, fordi vi ramte ikke. Vi ramte altså ikke flyveren, så nu flyver vi lige rundt igen, ikke? Sådan. Og så skal vi ramme flyveren. Lad os se. Okay. Det var ikke så godt, det der. Vores næste mål, det er at ramme en helikopter. Jeg fløj lige forbi den. Det vi bliver nødt til. Vi bliver nødt til at ramme helikopteren. Sådan. Kan vi lave en strike? Strike! Lad os prøve at se. Den overlevede. Jeg var lige forbi den. Det tæller så meget som en strike. Det må jeg bare lov at sige. Det er muligvis verdens bedste strike. Men vi er selvfølgelig ikke færdige, fordi vi skal også lege alle ud af dåsen, ikke? Vi skal bare lige finde dåsen. Og der er det jo vigtigt, at dem, man leger det med, er med på lejen, ikke også? For eksempel ham, der holder hernede i den hvide bil, han er med. Er der dåsen? Sådan det er. Så havde de. Så vandt vi den leg over ham. Okay, men vi blev så tæget af... Lyssignalet. Men nu får I verdens mest vigtige opgave i den her video, ikke også? Fordi der er et luftskib heroppe, ikke? Og det er en challenge til jer derude, ikke også? Hvis jeg kan få luftskibet til at styre det ned bare ved at flyve ind i det, så skal I like videoen, ikke også? Og hvis jeg ikke kan, så skal I kommentere ned i kommentarfeltet. Lad os prøve at se. Sådan. Ja, indtil videre har vi givet den et lille skub. Lad os prøve at se. Ja, jeg må gerne prøve at forsøge igen. Jeg har flere forsøg. Sådan. Ja.
Det er som om, det er en badebold. Prøv at se. Men, men indtil videre, så overlever den. Altså, prøv at se. Okay, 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 okay. Det skal vi, det skal vi lige prøve igen. Fordi hvis vi kan ramme motoren hernede... Okay, det var ikke så godt. Ja, ja. Sådan! Yes, man! Sådan, igen! Yes! Flot! Venner! Sådan. Jeg er ked af at sige det, men I bliver nødt til at like videoen, fordi vi vandt rent faktisk der. Det gjorde vi altså! Vi klarede det! Okay, men så kan vi jo sige... Hvis vi kan få et fly til at styrte ned ved bare at flyve ind i det, ikke også? Så bliver jeg tvunget til at lave en kommentar, altså. Så skal jeg jo så lige tænke over, hvad jeg skal skrive, ikke? Altså, det er udfordringen i hvert fald, ikke? I får også lige en challenge her, ikke? Okay, der er en flyver heroppe, ikke? Prøv lige at se, den flyver der, ikke? Den flyver bare. Den flyver bare. Og her er det vigtigt, at jeg tror, vi skal ramme motoren. Jeg ved det jo ikke. Det er min første dag, hvor jeg prøver at flyve ind i flyvemaskinen, ikke? Så det må vi lige finde ud af. Men jeg er selvfølgelig optimistisk, og jeg tror på, at det kan lade sig gøre. Fordi man skal tro på egne evner, ikke? Så selvfølgelig kan jeg få den der flyvemaskine til lige at nødlande hernede, ikke? Altså, jeg skal bare lige ramme motoren, ikke? Sådan. Lad os se. Okay, det gik ikke så godt. Lad os lige prøve at flyve rundt en gang. Sådan. Lad os prøve at ramme den på siden. Ja. Yeah, flot lavet. Okay. Der skete noget. Lad os prøve. Måske hvis vi gør ligesom med luftskibet. Vi gør sådan her. Lad os prøve at se. Skal vi selvfølgelig ramme. Der er selvfølgelig væsentligt mere fart på den her, så det er sværere. Lad os prøve at se. Kom. Nej! Nej! Åh, nej! Åh, det er svært, det her. Åh, ja. Der gjorde vi altså noget med flyveren. Kan I høre det? Det lyder altså ikke helt godt. Der er en anden flyver. Yes. Tomatsovs på vingen. Mere. Sådan. Vildere. Sådan. Jeg burde faktisk sende luftfartsselskabet en regning. Prøv at forestille dig nu, hvis der var en måge, som havde taget en dus på hovedet og fløj ind i flyveren. Så ville det jo ikke gå godt, vel? Jeg tror, vi... Flyv måske. Der står der ned. Hvad er I tvunget til både at like og kommentere den her video? Åh, oh, ja. Yeah.